Forestil dig en højtid, hvor ingen skændes over flæskestegen, anden eller nøde på stegen. Hvor det ikke er de små stikpiller, de sure miner og misforståelser, der fylder mest, men faktisk det vi alle sammen siger, vi gerne vil have. Ro, nærvær og en nogenlunde god julestemning. Lyder det utopisk? Det behøver det ikke at være. Især ikke, hvis du begynder at justere lidt på, hvordan du selv går ind i konflikterne. Ikke perfekt, det bliver det aldrig, men mindre drænende og mindre hårdt. Hver år er der nogen, der glæder sig til julen. Og hver år er der også en hel del, der mest går og spænder op, fordi de ved, at julen ofte er lig med konflikter, forventningspres, gamle mønstre, der vækkes til live. Og de her små stikpiller, misforståelser, de her passive-aggressive kommentarer fra folk. Det er gamle konflikter, der blusser op, mens stegen er i ovnen. Og måske kan du genkende noget af det. Du står i køkkenet og sveder over julesovsen. Gode gamle onkel Benny siger, jeg synes sovsen skiller igen i år, og bang, så føles det som kritik, og du får mest af alt lyst til at hælde sovsen i hovedet på ham. Eller moster Karen spørger for 10. gang den dag, hvorfor har du ikke fået børn, en kæreste eller skiftet job? Og du kan mærke, at du bare én kommentar for at eksplodere. Det sker selv i de bedste familier, og alle de andre. Og det er præcis det, vi skal tale om nu. Mit navn er Allan Arlofeldt, jeg er forfatter, formidler og foredragsholder. Og hvis du har set de andre videoer i serien, så ved du, at vi allerede har talt om tidstyveri, multitasking og stress. Og har du ikke været med fra starten, så kan du stadig ikke nå det lidt endnu. I dag samler vi trådene og kigger på et af de steder, hvor det hele ofte kulminerer. I konflikter. Lad os starte med at være helt ærlige. Konflikter er uundgåelige, når mennesker er sammen. Vi har forskellige behov, forskellige forventninger, forskellige historier og meget forskellige måder at sige tingene på. På overfladen handler konflikterne ofte om småting. Det kan være sovsen, det er gaverne, hvornår har man sidst været i kirke, hvem skal sidde ved siden af hvem, bla bla bla, og så videre og så videre. Men dybest set handler det tit om noget helt andet. At vi føler os overset, vi føler os misforstået, vi føler os kritiseret, eller ikke rigtig oplever, at der er plads til os også. Og når vi oven i det hele er trætte, stressede, presset, så reagerer vi hurtigere og hårdere, end vi ville have gjort på en god dag. I video 3 talte jeg om stress, kæmp, flygt eller frys tilstanden. Og den spiller ofte direkte ind i konflikter. Nogle af os bider fra os, nogle trækker sig, og andre fryser helt op og bliver tavse. Og bagefter står vi måske og tænker, det var slet ikke sådan, jeg ville have reageret. Hvorfor sagde jeg ikke bare nej? Og hvorfor blev jeg også så hård i tonen? Kender du det? Jeg kender det godt. Både som den, der fryser op, og som den, der reagerer, og bagefter må erkende, det var sgu ikke lige den bedste udgave af mig selv, det der. Men når vi er presset, så reagerer vi ikke kun på det, der sker lige nu. Vi reagerer også ud fra gamle spor og mønstre. Det kan være, at du kender følelsen af næsten at blive den lille dreng eller den lille pige igen, når du sidder over for dine forældre eller svigerforældre. Eller når du opdager, at du pludselig taler på en måde, der er mistænkeligt meget minder om dine egne forældre. Selvom du gentagne gange har lovet dig selv, at sådan vil du aldrig være. Og det er jo ikke fordi, du er forkert på den. Det er fordi du, som alle andre, har lært nogle strategier for at klare sig i konflikter. Og dem har vi jo lært hjemmefra. Nogle har lært, at det sikreste er at tie stille. Andre har lært, at angreb er det bedste forsvar. Og andre igen prøver at klare det ud at være fredsbevarende, også selvom det betyder, at man går lige lovligt meget på kompromis med sig selv. Og så lægger vi lige det der oveni, vi talte om i de tidligere videoer. For lidt søvn, for mange opgaver, for få pauser og en hjerne, der kører i højeste gear. Så er vi oppe at køre. Så er det ikke så mærkeligt, at en tilsyneladende lille bemærkning kan føles som en kæmpe provokation. Og det er jo ikke bare en kommentar. Det er toppen af isbjerget. Da jeg selv var selvstændig lejrchef på min egen campingplads, blev jeg virkelig uddannet i konflikter på den praktiske måde, ikke den teoretiske måde. Jeg gjorde mig umage for at skabe gode rammer og oplevelser for alle gæsterne. Men alligevel skulle der nogle gange kun én enkelt utilfreds gæst til, før hele dagen ændrede farve fra at være solskinsfarve til at være sort. Jeg husker særligt en gæst, der kom stormende ind på kontoret. Han var rød i hovedet, stemmen var hævet, og han følte sig virkelig dårligt behandlet. Han var rasende over parkeringsplads ude på pladsen. Jeg kunne jo godt se, at hvis jeg kiggede i forsvarsposition, hvordan det hele ville eksplodere. Men han var varmet godt op. Ingen diskussion om det. Men i stedet for at begynde at diskutere med ham, gjorde jeg noget andet. Jeg gav ham ret.
Jeg gav ham ret i hans oplevelse. Ikke nødvendigvis i alle detaljer, men i det faktum, at han oplevede det som uretfærdigt. Det kunne jeg ikke diskutere med ham. Så jeg sagde noget i retning af, jeg kan egentlig godt høre, at du synes, det her det er helt hen i vejret og komplet uforståeligt. Det lyder virkelig ubehageligt for dig. Og jeg kunne ikke diskutere med hans oplevelse. Det var jo hans oplevelse. Men så skete der noget interessant lige pludselig. Luften gik ud af ham. Han havde jo forberedt sig på, at jeg ville forsvare mig og reglerne, men hele hans indre forsvarstale var jo bygget på det koncept, at han skulle diskutere med mig. Men hvem kan stå og diskutere, når man får ret? Det er der heldigvis de færreste, der vil gøre. Men da han i stedet blev mødt af, at jeg lyttede og anerkendte hans oplevelse, i stedet for det modsatte, så kunne vi lige pludselig tale sammen. Og 5 minutter senere, så havde vi fundet en god løsning, som gjorde ham glad. Reglerne var der stadig. Jeg havde ikke solgt mig selv eller min faglighed. Men han gik derfra med en følelse af, at jeg var blevet hørt, og kunne gå ned og fortælle konen, at det var blevet, som han havde sagt. Og konflikten satte sig jo ikke dårligt på nogen måder, hverken i mig eller i ham. Og der lærte jeg noget vigtigt. Nogle gange er nøglen til at afmontere en konflikt, at vi stopper med at vinde konflikten, og i stedet forsøger at forstå modparten. Lad os gøre det helt konkret. I min bog Succes som menneske, så går jeg meget mere dybt med konflikter, end det er muligt at nå her i denne her video. Men jeg vil gerne give dig et par enkelte strategier allerede nu, som du kan tage med dig ind i julen og i hverdagen. Den første er pausen. Noget så simpelt som en 60 sekunders pause, før du svarer, kan gøre en kæmpe forskel. Træk vejret et øjeblik, hvor du lige når at spørge dig selv, hvad vil jeg egentlig være i denne her situation? Hvordan vil jeg have det med min reaktion, når jeg tænker tilbage bagefter? Det andet, det er nysgerrighed. Når nogen siger noget, der lander sådan lidt skævt og lidt mærkeligt, så kan du øve dig i at spørge ind i dig selv. Hvad kunne der egentlig ligge bag den kommentar? For eksempel, hvis svigermor kritiserer din måde at holde jul på, kunne du i stedet for at gå direkte i forsvar sige, jeg har godt mærket, det betyder noget for dig, det her svigermor. Jeg hører, du gerne vil have, at vi alle får en god jul, og det vil jeg faktisk også godt. Skal vi prøve at finde en måde, der fungerer for os begge to? Bare det at anerkende, at der er et behov bag ordene, kan tage trykket af situationen. Den tredje, det er at sætte kærlige grænser. At undgå konflikter betyder ikke, at du skal være en dørmåtte. Du må gerne sige fra, og du må gerne gøre det på en måde, du kan stå ved. Det kan lyde sådan her. Jeg ved godt, du mener det godt. Men når du siger på den der måde, så bliver jeg faktisk lidt ked, eller lidt vred af det, eller lidt skuffet. Kan vi lige tale om det på en anden måde? Det kræver mod, men oftest får det temperaturen ned. Både hos dig selv og hos modparten. Og nogle gange er det nok bare at sænke temperaturen et par grader. Og for ikke at forglemme, så er der humoren. Ikke som en måde at gøre grin med andre på, men som en måde at skifte energien på. Jeg oplevede denne her situation i mit lokale supermarked i går, da jeg var ude at handle. Der var lang kø, børn foran mig, der plagede, og en mand endnu foran mig, der stod og småbrokkede sig højt. Det er typisk. De er altid ubemandet her. Men da det blev hans tur, så kiggede medarbejderne op med et lille smil på ham og sagde, undskyld ventetiden, jeg scanner så hurtigt jeg kan, så vi skal nok nå hjem til jul alle sammen. Der gik et lille grin igennem køen der, og manden kunne ikke holde masken længere. Stemningen ændrede sig, ingen skældte ud, ingen moralprækker, og det var bare et lille skift i reaktionen, og så var luften gået ud af ballonen. Det er det, der er pointen. Når en part ændrer sin måde at reagere på, så ændrer hele dynamikken sig i situationen. Tænk engang, du er ikke engang afhængig af modparten for at ændre en situation. Du kan selv gøre en masse. Din reaktion styrer, hvordan situationen udvikler sig. Prøv et øjeblik at forestille dig, hvordan du reagerer næste gang en konflikt truer. I stedet for at blive fanget i situationen, så stopper du lige op, trækker vejret, mærker efter, og så vælger du, hvordan vil jeg være i det her. Måske siger du, jeg hører, det her betyder noget for dig. Skal vi lige sætte tempoet ned og prøve at finde en løsning sammen? Eller, jeg vil gerne tale om det her, men jeg har brug for, at vi gør det på en ordentlig måde. Kan vi lige tage en pause og vende tilbage lige om lidt? Eller, den her på arbejde, den er altid god. Jeg er lige på vej ud efter en kop kaffe. Skal jeg tage en kop med til dig? Så kan vi lige tage den bagefter. Det virker som små ting, men det er præcis den slags små skift, der over tid ændrer dine relationer og dine egne oplevelser af, hvem du er i konflikten. Jeg ved, det virker, for jeg har brugt det i mange år, både på arbejdet og privat. Og jeg har set, hvordan stemningen i en hel familie, på en arbejdsplads eller i en kø i supermarkedet kan ændre sig, når bare én person vælger at reagere en smule anderledes. Det er præcis det, min bog Succes som et menneske handler om.
Ikke at du skal være perfekt. Ikke at du aldrig må miste besiddelsen igen. Men at du stille og roligt får flere og flere muligheder for at vælge. Hvordan du bruger din tid, hvordan du bruger din energi, hvordan du passer på din hjerne og din krop, og hvordan du er i dine relationer, også når det brænder på. Bogen er ikke en mirakelkur, men den er tænkt som en rejsefælde, du kan vende tilbage til og finde inspiration i, når du står med spørgsmål til livet. Et sted, hvor du kan arbejde med et område ad gangen. For eksempel din tid, dine vaner, din hjerne, din krop, eller dine konflikter og relationer. Hvis du har genkendt dig selv i det, vi har talt om i de her 4 videoer med tidstyve, multitasking, stress og konflikter, jamen så er det her, jeg godt vil invitere dig til at tage det næste skridt. Og lige nu er det faktisk et rigtig godt tidspunkt. For julen fungerer ofte som et forstørrelsesglas på både det, der fungerer, og ikke mindst på det, der ikke fungerer. Derfor er det også et oplagt sted at starte med små ændringer. Du behøver ikke vente på, at livet bliver mindre travlt omkring dig. Du kan begynde midt i det hele, selvom der måske er kaos omkring dig. Du kan starte med små justeringer og små valg. Og hvis du allerede nu kan mærke, at du vil have mere end det, de 4 videoer kan give dig, så har jeg lavet et særligt juletilbud i forbindelse med, at min bog udkom i fredags. Tilbuddet gælder til og med fredag den 19. december, og herefter er det normalpris igen. Men hvad får du? Du får faktisk 3 ting. Du får bogen til en fordelagtig pris, som er 2,49 kontra 2,99. Du får fri fragt, som bliver sendt direkte hjem til dig, og du får samtidig 2 arbejdshæfter for serien, små skridt, store sejre, med som bonushæfter. Hæfterne er korte, konkrete arbejdshæfter, som supplementerer bogens emner, hvor du kan skrive, reflektere og planlægge dine egne små skridt. Altså ikke bare læse, men også være aktiv. Når du har set videoen her færdig, kan du klikke på linket under videoen, hvor der står noget i retning af, ja tak, jeg vil gerne have bogen af juletilbuddet. Og her vil du så blive stillet videre til en købsside. Når du har bestilt, får du automatisk en bekræftelse, og du får de 2 hæfter med som pdf på mailen. Så du kan bruge dem med det samme, enten på papir eller digitalt. Og så skynder jeg mig ned og sende bogen til dig med dag. Tilbudene gælder kun fra i dag og frem til fredag den 19. december. Bagefter kan du stadig købe bogen på successometmenneske.dk, de steder du normalt køber bøger, men uden rabat og uden bonushæfter. Og hvis du ikke er klar til at tage det skridt endnu, er det også helt okay. Så håber jeg bare, at du vil bruge de gratis værktøjer, du allerede har modtaget. Tanker om tidstyve, monotasking, stress, vejrtrækning og konflikter. Og du måske bare vælger en af tingene, som du vil gøre lidt anderledes de næste par dage. Måske er det at reagere på en smule anderledes i en konflikt. Måske er det at give dig selv 5 minutters ro, før du svarer på noget. Måske er det bare at lave én ting ad gangen midt i alt december-kaoset. Tak for det, du fulgte med hele vejen igennem denne her serie, og fordi du har investeret din tid og din opmærksomhed i dig selv. Om du ender med at købe min bog eller ej, så håber jeg, at du vil huske, det er ikke, hvad der sker for dig, men det er, hvordan du reagerer på det, der sker, som er med til at forme dit liv. Jeg er Jan Arlofeldt. Pas godt på dig selv, på dem du holder af, og på verden omkring dig. Og ikke mindst, må du have en glædelig jul uden konflikter. Måske ses vi imellem linjerne i Succes som menneske. Tak skal du have.